hold kæft for jer fede, alle jer der meldte jer til indsamlingen. Det er jeres skyld, at vi sidder her nu og folder gymnasier sammen og lægger dem ind i sådan nogle her kugler. For vi skal trække lod om, hvem af jer, der skal have besøg af de her to. Og hvem der også skal have besøg af mig. Og sammen med Suspekt Klumpen og min kære kollega, Nicolas Kawamura. Dreng, kan I ikke lige lave nogle kugler her? Rysensten Gymnasium. Har I spillet der? Ja. Jo, vi spiller ikke i København. Hvad med Viborg? Jeg tror, Viborg kan der skole. Den kunne godt gå hen og blive fej. Silkeborg, som jo vandt Nephew sidste år, de har faktisk igen i år samlet sindssygt godt ind. Men det er alle, fordi vi har slået rekord. Og vi håber selvfølgelig på, at, at folk de er gået for det, de har lyst til. Og hvis de kun vil se Suspekt og gutterne for luften, så er de selvfølgelig bare gået for det. Og ikke samlet mere end 100. Men alle glæder sig, det bliver sindssygt, og godt gået alle sammen. Ja, det er fandme fedt. Og husk nu, hvis I ikke vinder noget i år, så gør vi det igen næste år på en eller anden måde. Så der er mindst lige så fede præmie. Det er ikke sikkert, det er os, der spiller. Men det bliver nogen, der er mindst lige så seje. Hvem skal jeg besøge Nick og Jay på deres gymnasium? Det bliver den sygeste gymnasiefest nogensinde i Danmarks historie. Herning Gymnasium! Ja, så kører vi igen. Den her gang der er det altså alle gymnasier, der har skaffet mere end 50 indsamlere, plus alle dem, der har skaffet flere end 100, der ligger her. Og de vinder en fest, hvor at jeg og min kollega Nicolas Kawamura fra Luxus på B3 kommer ud og spiller, og vi tager Klumpen med, og vi tager Suspekt med. Det kunne også godt gå ind og blive lidt af en fest. Og nu ser vi, hvem der skal være så heldig. Jeg må lige holde ud for dig. Ja, tak. Så det... Du kan godt se, den var ikke galt. Så er der den anden. Og... Jeg får sådan en wifi drum roll. Vil du... vil nogen, der gribe den her? Vinderen er... Aarhus Katedralskole! Woohoo! Folk, jeg glæder mig. Og inden vi lukker helt ned for dagens lille udsendelse, så skal alle, der overhovedet ved at indsamle, have en kæmpe tak. Alle, der gav en lille krone eller mere, skal have en kæmpe tak. Og alle jer, som ikke lige kunne tage sig sammen til at samle ind. Det er grunden til, at det ikke er jer, der har vundet de her koncerter. Husk at samle ind næste år. Men fuck, var det fedt. Jeg glæder mig for sindssygt. Tusind tak. Hygge.